vi tidligere snakket om, at der kommer nogle effektiviseringer i det her forbedringsarbejde. Ender det ikke bare med at blive kamufleret besparelser? Nej, det er en klar beslutning, at det her det er ikke noget, der handler om spareøvelse. Det her det handler om, at det vi finder, som er spild, altså det, der ikke skaber værdi for patienterne, det skal straks omsættes til mere aktivitet i forhold til patienterne. Og dermed så er der ikke nogen spareøvelser, men mere kvalitet i patientbehandlingen. Det er det, det handler om.